Til min brygvideo. I dag skal jeg vise jer, hvordan en uægte bryg ser ud. Og så skal vi lige se nogle videoer. Og så skal jeg vise jer, hvordan blandetal ser ud. Men jeg springer lige nummer 2 ned til nummer 3. Fordi at jeg bytter lige om på nummer 2 og 3. Fordi at jeg vil lige vise jer, hvordan de ser ud, inden vi ser videoerne. Så vi starter med en uægte bryg. Det gør vi lige her nu. En uægte bryg er sådan, at tælleren er større end nævneren, som for eksempel 7/4. Det er en uægte bryg. Så springer jeg lige op. Og så skal jeg også lige vise jer, hvordan et blandet tal ser ud. Blandet tal skal være en helt tal, som for eksempel 2. Og så skal det være en ægte bryg. Resten, altså 7/8. Og så skal vi se videoen. Nu vil jeg vise jer en video, jeg har fundet ind på internettet. I kender den sikkert godt. Det er Karen, der har lavet den. Men det er så uægte brygger og blandet tal. Uægte brygger. Uægte brygger har 3 kendetegn. Tælleren er større end nævneren. En uægte bryg er større end 1. En uægte bryg kan omskrives til et helt tal og en ægte bryg, det man kalder for et blandet tal. 5/4 er en uægte bryg, fordi tælleren er større end nævneren. Hvis man skal placere 5/4 på en tallinje, skal den placeres cirka der, og den er større end 1. Hvis man vil vise 5/4 med lagkagediagrammer, har man brug for mere end 1 lagkagediagram, da der ikke kan være 5/4 på 1, da brøkken er større end 1. Blandet tal har 3 kendetegn. Et blandet tal består af et helt tal og en ægte bryg. Et blandet tal er større end 1. Et blandet tal kan omskrives til en uægte bryg. 1/4 er et blandet tal, fordi den består af et helt tal og en ægte bryg, hvor tæller er mindre end nævner. Hvis man skal placere 1/4 på en tallinje, vil den skulle placeres cirka her, og den er altså større end 1. Hvis man skal vise dem et ægte tal med lagkagediagrammer, vil man have en hel lagkage, og så vil man have 4/7, og den er altså større end 1, kan vi se. Omskrivning af uægte bryg til blandet tal. Jeg vil omskrive den uægte bryg 5/3 til et blandet tal. Først vil jeg lige vise, hvad 5/3 er værd. 5/3 er 1, 2, 3, 4, 5/3 og kan vises med 2 lagkagediagrammer. Hvis jeg lige ser på, hvad jeg har, så kunne jeg egentlig skrive det her om til 2 brygger. Nemlig 3/3, som jeg har her, og 2/3. Så vil det stadigvæk være lige med 5/3. Så kigger jeg på mine 3/3 og ser, at det faktisk er det samme som en hel. Og nu kan jeg igen skrive det om til 1/2. Og så har jeg et blandet tal, fordi jeg har et helt tal og en ægte brøk, hvor tæller er mindre end nævner. Nu vil jeg vise jer en meget nemmere metode, i stedet for at bruge den, vi lige så, til at skrive en uægte brøk om til et blandet tal. Skriv 7/4 som et blandet tal. Lige nu er det en uægte brøk. 7 er større end 4. Lad os skrive det som et blandet tal.
Vi starter med at se på en nem måde at gøre det på, og derefter skal vi tænke lidt mere over, hvad det rent faktisk betyder. Vi skal finde ud af, hvad 7 fjerdedele er som et blandet tal. Og vi skifter lige farve her engang. Den letteste måde at gøre det på er at sige 7 divideret med 4. 7 divideret med 4. 7 divideret med 4. Og når vi har med en fjerdedel at gøre, så går 4 op i 7 i alt én gang. 4 går op i 7 i alt én gang, og vi bruger lige en anden farve. 1 gange 4 er 4. Og hvor meget har vi så tilbage? 7 minus 4 er 3. Lad os først løse regnestykket, og derefter tænke over, hvad det betyder. Vi ser, at 4 går op i 7 én gang. Det er én hel. Og hvor meget er der så tilbage? Vi har 3 tilbage her. 3 tilbage her, og det kommer lige derovre fra. Det er vores rest, når vi dividerer 4 op i 7. 3 rest, men det er 3 af vores 4, eller 3 fjerdedele i rest.